Jeg synes, man skal vælge gastronomi, hvis man har interesse i at prøve at blive dygtigere til at lave mad. Prøve at blive kreativ i madlavning. Jeg selv var sådan hjemmefra ikke super kreativ madlavningsmæssigt, men er blevet det, vil jeg sige, fordi at vi får noget inspiration til, hvad man kan bruge. Og blandt andet, at de materialer og råvarer, vi har ude i naturen, kan bruges til rigtig meget i madlavningen. Jamen det, der gør Gram Højskole særligt, det er, at vi har et unikt fællesskab, og det er både eleverne imellem, men også imellem lærerne og eleverne. Og så er der bare mange forskellige ting, man kan gøre her i Gram, foruden at selve byen jo faktisk ikke er særlig stor, så man lærer den hurtigt at kende, og bliver egentlig også lidt en af de lokale her på stedet. Jamen, jeg har deltaget i gastronomi, hvor vi er nu. Jeg har været en del af keramik, hvor jeg har haft drejning, og så har jeg også haft broderi, hvor jeg jo har lært at brodere. Ja, og det, der har gjort det ekstra særligt, det er jo, at der jo har været sådan en learning by doing, så man jo egentlig bare har haft det i hænderne, og så har lært den vej igennem. Og også, at underviserne har givet lov til at lade os lære, ved at vi selv gør det. Jeg synes, de gange, hvor vi har været ude og sanke blandt andet blåmuslinger ude i havet, og også hvor vi har været ude og sanke svampe, egentlig bare de sanketure, vi har haft, hvor vi har været ude og samle de ting, vi skulle bruge, og så har haft dem med hjemme og brugt det i vores madlavning, har været mega fedt. Til andre, der overvejer at tage på højskole, der vil jeg sige, gør det. Du vil ikke komme til at fortryde det, og det er det fedeste, du kommer til at kunne gøre for dig selv. Hvis du tænker, er timingen rigtig? Er jeg gammel nok? Er jeg for ung eller for gammel? Jamen, pyt med det, fordi det kan du ikke være. Du skal bare afsted. Du kommer ikke til at fortryde det overhovedet ikke.